Mange indkast er også kommet for alvor tilbage til Haderslev med Pierre Kanstrup, der er en mester i dem. Det her det er et rigtig godt et af slagsen. Og en første mulighed til den nye mand, Theofanis Mavromatis. Nabil, dejligt indlæg ind mod Schwarz, bagerst Isaksen, men for næsen af ham, Jeppe Simonsen til undsætning. Der er gang i den nu. Nabil, god omstillingsmulighed til FC Midtjylland. Nabil, dejlig afslutning af Emre Nabil, der brager den ind og banker FC Midtjylland i front. Fremragende hakket ind. Marfeldt, der måske nok efter min smag er lidt for defensiv. God bold ud til Andersson. Drevet indlæg. Bagerst ligger Emre Nabil klar til at fyre den af igen. Blokeres af Jeppe Simonsen. Paulinho. Et fuldstændig forrygende kongemål af Paulinho. Først troede vi, det var tordenstøvlen for Nabil, der skulle lyne igen. Langt udefra. Jeg skulle lige til at sige, det er da vanvittigt at sparke derudefra. Så får vi altså en vinkel her, der ved noget. Jeg kan godt forstå, at Milis han sætter sig ned. Hvis han havde haft en hat, så skulle han også tage den af. Ja. Det er godt nok sjældent, vi ser en sparketeknik med den kvalitet i dansk fodbold. Vi havde jo regnet med, at det var den anden brasilianer. Ham her, der skulle ind og vise noget af den slags. Er han med til at bryde bolden og give Anders Dreyer en mulighed. 4-3 nu for FC Midtjylland, hvis de kan få den etableret. Mabil med tilbud til venstre, så man er lige ved at fræse op i krogen igen. Jeg skal love for, at FC Midtjylland hygger sig med omstillingerne lige nu. Der kommer en standard situation. Dybt mod Mabil. Fuldstændig fri på tværs. Og skrabet i mål af Ronny Schwarz. Ja. Det er klasseoplæg af Emre Nabil. Og det er med en måljægers ildhu af Ronny Schwarz. Ja, det lugter lidt. Jeg tror, den har retning mod mål. Lad os se, om vi kan få den her. Nej, jeg tror, den går. Det er Milis, der får den prikket udenom, hvis det er, at Schwarz ikke kommer på den. Rasmus Vinderslev bliver stadig spillet direkte, når de vinder bolden. Selvom der er fokus på det defensive. Absalonsen begår ikke noget frispark. Jeppe Simonsen er kommet med frem. Godt kommet tilbage af Onyeka. Vandrer over bagerst. Schwarz hælder den tilbage. Vandrer med afslutningen selv, og den tager lige et par bump. Og en enkelt afretning på vejen mod Milic. 3-4 øvrige FC Midtjylland-spillere tager opstilling uden for feltet. Nu begynder de at positionere sig. Vand, der strækker armen i vejret og leverer hjørnesparket. Endnu en gang drevet ind mod netop Kavar, der stiger til værs. Indlæg Eskesen. Nedfalder en udmærket afslutning inden for rammen. Først er det lykkes, så det er Emil Frederiksen, der står bag. God bold til Vand, der har fundet plads i højre side. Sorry Kavar. Får den videre. Mabil får den taget til sig. Og så ligner agtigt ikke. Godt kommet tilbage Rasmus Vinderslev. Andersson. Der er tre mand med i feltet. Er der ikke rigtig nogen, der vil sparke på den? Mabil forsøger igen. Får skabt et indlæg. Sorry Kavar! Det er ekvilibristisk og smukt. Og en angriber i Kabas situation skal vel ikke gøre det sværere, end det er. Der skal bare sættes nogle mål ind på kontoen. Jeg tænker bare, han skal spille sig som første angriber. Hop op og hæt den der ind. Og så kan Mabil komme afsted med et indlæg. Et forsøg på det med højre ben. Og Romatis kommer i for sin egen målmand. Kabar! Milic på plads. Ja. Den her havde vi sagt wow til, hvis den var gået ind. De har scoret 7 kasser. 2-0, 2-0, 3-0 og 9 points afstand til FC København. En ordentlig lussing til Hans-Jørgen Heisten, sønderjyske Vava. De fik med her fra MCH Arena.